Fornøjelse, Mrs. Motormouth. Hej, jeg hedder Pettilu Pinkleton, og jeg er ret glad for at være her, men jeg er også lidt bange. Og vi gør ikke en kat fortræd. Du er så velkommen til at være med. Hvor er det bare er fantastisk. De skulle bare vide, hvor spændt jeg har været på at møde dem. Jeg hedder Tracy, jeg er Siri's ven. Jeg husker dig, Sølle, fra Corny Show, du strålede mig med. I tak. Det var kun på grund af deres søn, at jeg overhovedet kom med i programmet. Jeg vil bare ønske, at vi alle sammen kunne danse sammen, også i fjernsynet. Tror du ikke, vi har gjort forsøget? Vi har tækket, bedt og løjet. Glade til guvernør og borgmester, hvad fik vi ud af det? En måned i dag. Nu er ikke mere snak. Vi er kommet for at danse. Hørte. Hvem er med på lidt dirty boogie? Tracy! Wilbur! Det var hende, vi så! Kom så, Wilbur!
Mor, ja? Hvad laver du dog her? Jeg fik sådan lyst til dobbeltpanerede vafler med kylling ned fra Ruby's Takeaway. Åh, det ligger jo lige hernede. Hej, hej. Jeg er Tracys mor. Åh, der har vi nok moderskibet. Undskyld. Åh, det må være så forfærdeligt hårdt for dig at føde hende optimistjolden derover. Men bevares, når man selv er bygget på et skibsværft. Tracy, er du lige en skat at holde mors vafler? Helt sikkert fest. Hvem vil have kylling og vafler? Har snart flere hvide mennesker end i en helt forstadskommune. Lad os se at komme tilbage til civilisationen, Amber. Ja, altså, hvis vores biler der stadig holder dig. Kom, Link, vi går. Amber, du er jo for skammet over for de her mennesker. Kom, Link. Amber, gå. Men hvad blev det af den splede og viljeløse dreng, som jeg forelskede mig i? Kom, mor, vi går. Med glæde. Dem kunne jeg ikke lide. Er alle hvide sådan der? Kun de allerfleste. Men det kan vi jo så godt lave om på. Ja, hvis nu de andre så os danse sammen i fjernsynet, så vil de måske forstå, at vi slet ikke er så forskellige, når det kommer til stykket. Vi vil alle sammen bare gerne have det sjovt. Siger du, at du og Link er villige til at danse sammen med os på rasedagen? Så er der nogen, der vil ryste i bukserne. Tracy. Nej, vi kan ikke danse mere på rasedagen. I skal bryde ind og danse sammen med os på de hvides dag. Det er de hvides dag hver dag. Du må være lidt mere præcis. Er i morgen præcis nok? Hør lige. I morgen er det modellerdag. Mrs. Motormouth, de arbejder for tv-stationen. Ja, så det er jo tænkeligt, at de og lille Agnes vil blive afvist. Og når først barrieren er brudt, så vil vi alle sammen kunne danse sammen i fjernsynet. Nye toner, en hvid pige med visioner. Vi har prøvet at opdrage hende til at gøre det rigtige. Ja, og de korrekte bytterpenge. Tracy, det her det går jo ikke. Du er helt ny i Club Corny. Du ryger ud, og du bliver blacklistet, og det med garanti. Men det er jo derfor, at vi alle sammen skal være sammen om det. Det er ikke mig. Synes du da ikke, at der burde være lige regler for alle? Jeg kan godt lide de her mennesker. Altså, det kan jeg virkelig. Men deres kamp skaffer jo ikke mig en pladekontrakt. Ej, det lyder også forkert. Men ind i 3 år har jeg sunget og danset og hoppet på tungen i håb om det store gennembrud. Du har jo hele pakken. Hjernen, talentet, personligheden. Men jeg har én chance for at vise, hvad jeg kan.